og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har været nede at træne. Det her det bliver en video, hvor jeg vil vise, hvad jeg har købt inde på en side, der hedder boohoo.com. Jeg har fået en kæmpe pose med hjem. Og jeg kan sådan nogenlunde sige, hvad det har kostet i danske priser. Det første, jeg lige hiver op her, det er et par bukser. Et par Open Knee Boyfriend Jeans. Og de har kostet 171 kroner. Det skal lige siges, at den her side den er pisse, undskyld mit sprog, men den er virkelig billig. Jeg har fået 1, 2, 3, 4, 5, 6 ting for 783 kroner, så det er jo ret billigt. De ser sådan her ud, og jeg vil lige vise et klip her, hvor jeg prøver dem. Men de er super fede, og jeg glæder mig til at bruge her, når det bliver lidt koldt. Nogle kolde aftener, hvor jeg kan have dem på. Der har jeg købt den her, som er en one piece. Jeg ved ikke, om I kan se den, men så er den lang og har de her ærmer. Det er ikke sådan korte ærmer, så de går ret langt ned. Og så har den sådan en V-udskæring. Den tænker jeg bare mega fed her. De kolde aftener her til sommer har jeg købt en kjole, og den her kjole, den var faktisk sådan lidt tænkt sådan. Det er ikke særlig meget mig, men så tænkte jeg, wow, den er flot. Det kunne måske godt gå hen og blive mig. Og hvem ved, måske er det mig. Men det er lidt svært at vise, hvordan den ser ud egentlig, fordi altså, det her er til skuldrene. Jeg kan lige vise jer et billede, men den er ret lang, og så har den åben ryg. Den er virkelig, virkelig smuk, og kvaliteten, den er også bare virkelig god. Altså, den er virkelig lækker. Den glæder mig også til at prøve. Og jeg skriver priserne hernede, fordi jeg tror, jeg har glemt at sige det på nogle af dem. Men så har jeg købt en trænings tanktop, tror jeg, man kalder dem. Sådan en, hvor der står squats, plus slay. Fordi jeg er god til at slay. Ej, det er jeg faktisk ikke. Jeg er hele tiden i gang, men jeg synes bare, den var mega fed med det her åben ryg, som jeg lige kan vise jer. Og den kostede... Den kostede 60 kroner, så det var mega billigt. Den her glæder mig til at prøve, for det er en sports-BH, og jeg har det. Jeg kan ikke passe sådan mange sports-BH, og jeg er mega kredsen i forhold til min sports-BH. Okay, jeg vil sige, at den her grønne farve, ikke? Den var pænere end på hjemmesiden. Den glæder mig til at prøve, for den har en ret flot ryg, og jeg elsker trænings-BH, der har flotte rygge. Især når man træner ryg, så er det bare the shit. jeg kan lige vise et billede. Dette billede blev så boykottet, fordi min bryster hoppede ud. Og den kostede 72 kroner. Okay, den her ting, jeg åbner nu, ikke? Den var så smuk på modellen, og jeg glæder mig til at se, om jeg kan bære den lige så godt, som modellen kunne, fordi wow. Og det er også noget, som jeg overhovedet ikke plejer på med. Altså, det er virkelig over min egen grænse, fordi jeg var sådan, girl, du plejer ikke at gå med sådan noget. Igen, en one piece. Den ser sådan her ud, med sådan nogle blonde ærmer. Og igen, så har den faktisk også blonder hernede for enden af benene. Og jeg tænker, at det er måske det, som jeg ikke plejer at gå med. Fordi den er sådan lidt noget finere stof. Den er virkelig fin. Og jeg plejer bare slet ikke at gå sådan meget med blonder. Det bryder mig faktisk ikke sådan meget om. Det eneste tøj, jeg går med, det er fitness-tøj. Og når jeg siden... Det er fra England af, så der kommer ikke told og skat på, og moms og alt det. Fakten, den er gratis, så det er også bare mega lækker. Vi kan jo prøve at tjekke deres ting ud. De har virkelig, virkelig, virkelig mange ting derinde. De har undertøj, og de har tøj, og de har fitnesstøj, og de har sko, og de har det hele. Alt. Jeg tror faktisk også, de har til mænd. Jeg er ikke sikker, men det tror jeg. Jeg bestilte den 4. juli, og i dag er den 13. Så det har taget sådan 9 dage. Det er egentlig meget lang tid, synes jeg. Det plejer at gå ret hurtigt sådan for UK, men jeg synes egentlig, det her det har taget ret lang tid. Så hvis I skal, det er noget, I skal have her nu, så skynd jer lige at bestille det. Jeg tænkte bare lige, at jeg vil lave sådan en lille haul på, hvad jeg har fået fra Boohoo, fordi I så med. Hej hej!